Hej og velkommen til denne uges Due News. Vi er jeres værter, Anton Gregersen og Nicoline Akkerholm. Nu til ugens overskrifter. Flot lokal opbakning til støttekoncert. Mange ramt af stigende oliepriser. Kunder mærker prisforøgelse på deres vareindkøb. Ford bygger nyt stort sted uden for byen. Håndværkere er glade for grisen. Husejere på jagt efter nyt varmeanlæg. Duholmskolen samler flaskepant til skolen. Blomsterbutik med nye ejere. Travlt med maden efter genåbning. God start for Racket Club Mors. Onsdag aften var der stor og flot fremmøde på Rådhustorvet i Nykøbing. Der var nemlig støttekoncert til det krigsramte Ukraine. En stor lysceremoni, hvor folk stod med lys og kunne skrive en hilsen på sten. Det startede med en tale fra byens borgmester, Hans Ejner Bertelsen, og blev efterfulgt af skønne toner fra nogle af byens lokale musikere. På Rådhuspladsen i Nykøbing var der blevet arrangeret en støttekoncert for at vise for støtte til Ukraine. Formålet er jo at vise, at vi kan godt hjælpe Ukraine på bedste vis. Og så fik vi ideen til støttekoncert og lysceremonien her. Dem vi har spurgt om nogle sponsorater til el og til musik og til scene og flere forskellige ting, vi har haft brug for, jamen, der har folk været velvillige. Du viser mig det hele, og det er dyrt betalt. Og hvis der er en sand. Jeg var så heldig, at der var nogen, der ville spørge mig, om jeg kunne tænke mig at være med til det. Og det var jeg ikke i tvivl om, det skulle jeg svare ja til med det samme. Det var sidste uge, vi tog imod ideen om at gøre det her. For jeg vil sige, der er en landsdækkende forening, der forestod, at vi skulle gøre det her over hele landet, de afdelinger, der er i byerne. Og så gik vi i gang, og det udviklede sig på rekordtid, fordi der er så mange fede mennesker på Mors. Altså, det er jo geniale mennesker, der bare, når man ringer til dem, så bakker de op. Og det var en masse musikere, der simpelthen bare sagde ja til at stille op. Så det blev en støttekoncert, og så kunne vi jo godt se, så behøves vi jo ikke at have bare indsamlinger på nettet. Så kunne vi samle folk rigtigt og få lys og sang og få en fed stemning. Altså bare sådan et arrangement, der virkelig rører. Der er masser af ting på nettet, vi kunne godt tænke os at prøve det live. Men hvorfor er det egentlig, at folk støtter op omkring koncerten? Jamen, det er for at støtte en god sag, og støtte sagen om Ukraine, som er virkelig i nød i øjeblikket, og ja, bare for at støtte op om det. Og jeg synes, det er en virkelig godt initiativ, vi har lavet her, så det kan man kun sige tak for. Jeg synes, det er rigtig fint, at vi sammen kan sådan give vores mening til kende. Jeg synes, det er et super fint arrangement, som de har arrangeret. Store dele af verden er lige nu ramt af stigende benzin- og gaspriser. Men hvilke konsekvenser har det for bilhandlere, køreskoler og tankstationer? Og har det positiv eller negativ påvirkning hos sælgerne og forbrugerne? Krigen i Ukraine har ført konsekvenser for benzin og diesel. Hvad betyder det for tankstationerne? Det betyder jo, at hvis det er noget, det varer over længere tid, så bliver der solgt mindre benzin og diesel. På grund af, at folk kommer til at køre mindre, og risiko for, at, hvad skal man sige, den der hjul, erhvervshjulen, der har travlt osv., at de får mindre travlt, hvis det er noget, der var længere tid. Hvad bliver forskellen i fremtiden? Den bliver, at vi kommer til at sælge mindre. Fordi det er 14 dage, eller 3 uger, en måned, det vil ikke have den helt store betydning. Men hvis vi snakker en halv år, en år og vedvarende, så kommer vi til at sælge mindre brændstof. Men til gengæld, så tror jeg også på, at det sætter skub i den grønne omstilling og få rigtig gang i det.
Prisen på benzin og diesel er steget voldsomt. Hvad tænker bilforretninger om det? Lige nu så tænker jeg, at det stiger grundet, der er lidt krig østpå, så der er behov for nogle gas og brændstof derovre, og så stiger prisen herhjemme. Men kan det begynde at mærkes på bilforretningerne? Det kan vi i hvert fald. Der er rigtig mange, der kigger på benzinstanderne og tænker elbil. Vi forventer, at der kommer flere elbiler og færre brændstofbiler. Og allerede i 2030 skal man jo ikke sælge brændstofbiler mere, så det bliver kun ren el eller anden form for brændstof. Hvis du lader din elbil på det rigtige tidspunkt, så som det er lige nu, grundet at elprisen er dyr, så er det cirka halv pris eller mindre, du giver for det. Kjelds køreskole kan bestemt også mærke de stigende priser. Jamen det gør jo, at det er lidt dyrere at tanke. Og i værste fald kan kørekortet begynde at stige ved, at vi er nødt til at have noget tillæg for det dyre brændstof. Men kunne elbilerne blive en mulighed? Ja, det kunne vi godt, men det kan vi bare ikke rigtig alligevel, fordi alle elbiler de er med automatgear, og vi må kun køre med manuel gear. Vi har en benzinbil, og der regner vi med ca. 15.000 om året, og diesel det halve cirka, så 7,5 på diesel. Bliver de stigende priser på benzin og diesel et problem for køreskolerne i fremtiden? Ja, det kommer an på, om de bliver ved med at stige. Men stiger 3 kroner i uge, som det gjorde i sidste uge, så vil det i hvert fald blive et problem. Lobia er en af de mange dagligvarerbutikker, hvor priserne på forbrugsvarerne lige nu stiger. Derfor er mange supermarkeder nødt til at mindske deres omsætning og kæmpe for at nå deres mål. I Løbjerg stiger priserne, men hvad skyldes de høje prisstigninger? Der er mange priser, der stiger lige nu, og der er rigtig mange varer, der stiger lige nu. Og det er primært på grund af alle de uroligheder, der er rundt omkring i verden. Og primært også på grund af stigende energipriser. Hvilke varer har I bemærket, der er steget? Det er nok været sådan helt generelt, så er der sådan en lille krone eller halvanden eller to på alle varer. Så det er mælk, det er brød, det er frugt, det er kød. Faktisk over det hele. Jeg tror at meget, at det er generelt, at priserne er steget. Havregryn er steget en krone. Ja, det er mange små ting, som der er steget. Har det så påvirket kundernes køb? Jamen det har påvirket lidt rent faktisk. Vi kan faktisk se, at kunderne køber lidt mindre. Det vi kalder gennemsnitskøb, den er faldet en lille smule. Nej, altså vi som familie skal jo have den samme mængde mad, om der er prisstigning eller ej, så nej. Nej, ikke rigtigt endnu. Det tror jeg, der kommer til at slå igennem på et senere tidspunkt, når vi finder ud af, hvad alting er stedet. Gaspriser, elpriser og fødevarene. Hvordan har det så påvirket jer som butik? Jamen det påvirker jo, at vi skal kæmpe noget mere for at holde den omsætning, vi har. Uden tvivl. Men det er jo klart også, at når sammenholdt med, at priserne er steget, så stiger omsætningen jo egentlig også automatisk en lille smule. Lige nu er Ford Nykøbing Mors i gang med en større proces. De flytter nemlig om ved siden af Hjem og Fix for at få mere plads til deres biler. Ford er i gang med at lave en stor flytning. Hvorfor gør de det? Jamen det nye Ford kommer til at ligge på en 15.000 kvadratmeter stor grund med cirka 6-2700 kvadratmeter bygning. Jamen, fordelen er jo, at vi kan fremvise vores biler meget bedre, og vi får mere plads og kapacitet på vores værksted. Det nye værksted det bliver 600-700 kvadratmeter inklusiv klargøring og pladeværksted. Jeg er i gang med en skade her på en C-Max, hvor der i afmaskiner er noget tæt på, som jeg har set her. Så vi skal have bagklappen skiftet på den. Vores udstilling den bliver omkring 700-800 kvadratmeter, og de 400 kvadratmeter, der skal stå nye Ford-biler. Vi regner med at kunne flytte ind omkring sommerferien, måske lige på den anden side af sommerferien. Og vi kommer ikke til at sætte andre skilte på end Ford. Ford det er jo det eneste bilmærke, som der rigtig kan bruges i dag. Fransk hotdog og ribbensteg sandwich er bare to af de mange godter, du kan få hos Den Glade Gris. Den Glade Gris har kunder i alle aldre og former. Anders Ladefod driver til daglig Den Glade Gris, som ligger ved Ekselbyg. Men er placeringen tilfældig? Det var fordi, at jeg tænkte på her i en industriområde, hvor der kommer mange ham. Det ville være bedre end at lægge mig i gågaden, hvor jeg tænker, at det kan gå lidt dødt samtidig med kunder. Der er mere trafik her omkring. Det svinger jo selvfølgelig noget, men sådan til hverdag, der er der en 70-80 kroner. Og om fredagen, der kan vi godt nå op på over 100.
Det er både håndværker og det er hvor her almindelig her for Jensen. Kan du mærke elpriser? Nej, sådan decideret endnu at købe på en fast prisordning ind ved tømmergården, men om vi så hæver dem nu her til næste gang og skal betale, det har mærket det endnu, men det kan være, de kommer. Så hvis du er en kødelsker, kan vores to journalister helt klart anbefale det. Husejere kæmper i øjeblikket med stigende varmepriser. Blandt andet gaspriser har stukket helt i vejret, og de mest uheldige kan næsten få en firedobling af varmeregningen. Derfor er mange begyndt at se sig om efter alternative varmemuligheder. På Bus Køleservice nyder de godt af de stigende gaspriser. Jamen, vi er en kølefirma, så vi arbejder i alt med køleanlæg. Udvalget af forskellige varmetyper er mange, men hvor ligger forskellen? En varmepump og en jordvarmeanlæg, det er som set det samme ting. Forskellen er, at en varmepump, en luft til vand, som man kalder det, det tager varme eller energien ud af luften, og en jordvarmeanlæg, det tager energi ud af jorden. Du kan spare nogle penge. Det er lidt afhængigt af, hvad gasprisen er og hvad elprisen er, men som det er i dag, det er cirka halv pris til at gå fra en gasfyr til en varmepump. Hvilken model skal herre og fru Jensen egentlig vælge til et almindeligt byhus? Jamen, vi vil anbefale en Panasonic eller en Daikin varmepump. Det er dem, vi har bedst erfaring med. Og også en luft til vand, ikke en jordvarmeanlæg. Fordi jordvarmeanlæg, det kræver, at man plover hele haven op og lægger jordslanger ned. Det er rigtig mange, der henvender sig lige for tiden. Og det er en konsekvens af de ekstremt høje gaspriser, vi har i øjeblik. Joint to Recycle er et bæredygtigt koncept, som er kommet til Dueholmskolen. Line Sangel er elevrådsstyre på Dueholmskolen og har stor del i konceptet. Og deres elevrådsformand, Mads Hedegaard, er også med til at holde Join to Recycle kørende. Dueholmskolen er blevet en del af projektet Join to Recycle. Projektet går ud på at samle så mange flasker ind som overhovedet muligt, så de ikke ender ud i naturen. Join to Recycle, det er simpelthen sådan et, hvad skal man sige, et system, som danske retursystemer de har opfundet. Som er noget, der skal gøre, at i hvert fald særligt unge, også børn og unge, bliver mere bevidste om klimaet og miljø og genbrug. Jamen, vi er blevet en del af Join to Recycle, fordi vi så en masse flasker ligge rundt omkring, og de penge, som de flasker, dem kunne vi godt bruge til skolen til et godt formål. 125 millioner danske kroner forsvinder faktisk om året i Danmark, og det har man tænkt, at meget af det ligger rundt i skraldespandene på uddannelsesinstitutioner, og blandt andet også Dueholmskolen. Og så har vi faktisk fået Filtenborg, vognmandsfirma, har vi fået til at sponsorere nogle skraldespande, som vi i elevrådet påtænker på et tidspunkt og skal sætte i stand og lave om til pantstationer, og så kommer de også ud at stå på skolerne. Men hvad går pengene egentlig til? Her på stedet har vi besluttet, at de penge, vi kommer til at pande for, dem vil vi bruge på os selv. Så det vil sige, at det kan være, at det bliver brugt til skolefesten, eller det kan være, at det bliver brugt til påskefrokosten, hvor vi køber nogle ting, som vi selv kommer til at nyde godt af. Så det er faktisk kun godt, det her. Der er ikke noget, der er sådan noget negativt ved det. For at holde Join to Recycle i live på Dueholmskolen, er det vigtigt, at du smider din pandflaske ned i de blå og hvide papkasser. En smuk buket til den givende lejlighed er stadig populær. Siden Markedsgades Blomster flyttede i nye store lokaler på Soltoften, har de her på 1. januar fået nye ejere. Det er et lokalt tysk par, som har overtaget butikken. Haft mink før i tiden, og det skal vi ikke have længere i Danmark. Og så skulle jeg prøve noget nyt, og det blev så en blomsterbutik. Markedsgades Blomster tager imod bestillinger og binder buketter til alle lejligheder, som f.eks. bryllupper, begravelser, konfirmationer og rigtig meget andet. De har et stort udvalg af mange forskellige flotte blomster. Blomster, det har jo lidt ligesom noget med landbrug at gøre. Det er jo også en naturting, og det skal gro, og det skal vokse. Det er noget, du skal passe. Du skal holde liv i det. Så det er lidt ligesom at arbejde med dyr. Det er også noget, man skal holde liv i og passe på. Markedsgades Blomsters nye ejere har valgt at lave ændringer i butikken. Vi har forændret lidt på nogle borde, og så kommer der nogle nye skilte og noget nyt logo. Vi har fået ryddet lidt op i butikken, og vi har ikke dyreting længere, vi har kun foder. Og så vil vi gerne koncentrere os om blomsterne. Vi har spurgt Søren om, hvordan det var at have en butik under corona. Nu er vi ikke andet med
i slutningsfasen af corona, så det har egentlig været, det har været bare nemt, synes jeg sådan. Det har kørt stille og roligt. Restauranterne er kommet godt i gang efter genåbningen oven på corona. Café Sult har travlt som aldrig før. Café Sult har været presset under coronakrisen. Men det har da været frustrerende at holde lukket, når man egentlig helst vil bare arbejde. Men ja, og kedeligt, fordi der ikke har været noget at lave. Café Sult har fået en masse nye bestillinger efter corona er sluttet. Nu efter vi har åbnet, så går det faktisk kun fremad, og folk bliver virkelig gode til at komme ud og benytte os. Og, så det har været positivt, så jeg håber da kun, at det er sådan fremtiden den også bliver. Så den første gang, vi havde nedlukning, der kørte jeg en del take-out, og jeg lavede tapas og burger i weekenden primært. Og under den anden nedlukning, der lukkede jeg fuldstændig. Og det var fordi, det bedst kunne svare sig for mig at holde lukket. Så det var selvfølgelig det, vi vægtede. Jeg synes, at efter nedlukningen, når vi så åbner igen, så har vi virkelig travlt. Så vi har haft overhovedet ingen stille måneder, siden vi har haft nedlukning. Så folk de savner det, så der er mange, der kommer ud og spiser nu. Og nu over til en helt ny udsendelse. Fotocyklen. Du skal sgu have at filme, folk. Hej med dig. Hej. Hej. Er I ude på en lille tur? Ja. Hvad hedder du? Spændende. Jeg hedder Kai. Mm. Og Kirsten Klein, kender I hende? Jeg synes, jeg har hørt navnet før. Ja, hun er fotograf. Hun er faktisk også med i den her. Men det var faktisk det der. Det er skyerne. Det er sådan nogle, hun tager med sit fotofirebræt. Nej. Er det ikke flot? Jo, meget. Jeg går næsten altid med det her. Har du så været ude og fotografere i dag? Nej, for jeg bor lige herovre, men jeg tænkte, at lyset kunne godt være fint nok. For eksempel så synes jeg jo, at himlen her, hvis I ser op, den der meleret himmel, det ligner nærmest marmor, hvis I kender marmor. Ja, det er rigtigt. At den er rigtig flot. Det er den også. Her, hvor solen er, ligesom kigger lidt igennem. Er det det, vi siger? Ja, det er det. Tak, det var skide hyggeligt. Ja. Ej, det var skide hyggeligt. Ja, det var det. Og have det rigtig flot. Ja, lige måde. Hej, hej. Ja, tak. Hej, hej. Jeg kan da se, at du er ude og gå med din hund. Åh ja, jeg lufter hunden. Ja. Hvor mange gange gør du det på en dag? To gange. To gange? Cirka en halv time hver gang. Ja. Og får den også rørt så godt. Det er et fint køretøj, jeg har der. Ja, tak for det. Jo, det er faktisk en af lærerne op fra skolen. Jo, okay. Ja, vi har fået lov til at låne. Hvad hedder hunden? Den hedder Sorte Per. Sorte Per? Ja. Det var da et godt navn. Hej. Hej. Hvad går du og laver til hverdag? Jeg er pensionist, og jeg bor ikke i Nykøbing. Nå, okay. Hvor er du fra? Jeg er fra Nibe, op ved Aalborg. Hold da op, det er langt der. Ja. Hvad laver du så her i Nykøbing? Jeg skal besøge en i Nykøbing. Hyggeligt. Ja. Og hvad laver I? Jamen, vi... Udover, I er ude at cykle. Ja, vi har sådan noget, der vi kalder fotocyklen. Har du set? Det er noget, der hedder fotovognen. Ja. Ja, så har vi bare lavet en parodi med det. Den er jeg så kommet med i. Ikke så dårligt. Det er en god dag. Jeg håber, I finder nogle flere. Ja, tak. Hej. Hej, hej. Og jeg rocker en midterskildning. Om for helvede, Anton. Jeg er så sulten, når jeg fryser helvede til. Hallo, nu kom så ned og køber nudler. Skal vi køre ned på Brogsjæret til det? Ja, efter vi har været nede og købe nudler. Ja, vi skal stadig have nudler. Ja, vi får også nudler. Jeg kan godt lige køre rundt på den. Det kan jeg ikke. Du skal sgu da bare nyde, at du skal slappe af, tænker jeg også. Det vil jeg slappe ikke af. Det er fucking hårdt at sidde her. Stort tak til Simon Søgaard for lån af ladecykel. Og nu over til sporten med Maja Færk. Racket Club Mors er kommet fantastisk fra start. Lokalerne er blevet færdige samt toiletter og baderum. De lokale har taget den nye sportsgren godt til sig. Den nye populære sport, padeltennis, er nu kommet til Nykøbing. Men er det så kommet godt i gang? Ja, det synes jeg. Jeg synes faktisk, der har været rigtig godt gang i centret her til at starte med. Det virker til, at folk har taget rigtig godt imod paddlesporten. Kommer der mange besøgende? Der har i hvert fald været flere gange, hvor der har været udsolgt af baner, både på dobbeltbanerne og singlebanerne. Så det synes jeg, det er meget positivt. Tror du, der kommer flere tilbage og prøver igen? Ja, det tror jeg helt sikkert. Jeg tror helt sikkert, der er nogen, der fornemmer, at de har noget flair for paddle, også mere end de har måske for andre sportsgrene, fordi at det er forholdsvis nemt at lære at spille paddle. Hvorfor tror du, det har tiltrukket så mange?
Jamen, man kan jo sige, at paddelsporten har vokset utrolig hurtigt her i de sidste år i Danmark. Og jeg tror, der er sindssygt mange, der gerne vil prøve kræfter med den her sportsgren. Det er lidt nemmere at spille paddel, end det er for eksempel at spille tennis eller squash. Så jeg tror på den måde, at det tiltrækker flere, fordi man føler, at man godt kan finde ud af det. Og nu tilbage til værterne, Nicoline og Anton. Tak for det, Maja Færk. Det var alt for 8. A i denne uges Due News. På gensyn i næste uge.